søde vandlopper. Hej søde halvtussefrøer. Og hej søde salamander. Selvom vi ikke kan komme i børnehave, skal I da ikke slippe for at lave spaghettiben. Så nu vil jeg lave spaghettiben sammen med jer. Og hvis mor og far har lyst, kan de jo også være med. Så vi starter nu med spaghettiben. Vi puster ud. Trækker vejret ind gennem næsen. Puster halvt ud. Puster helt ud. Og den rolige mave. Det var dejligt. Nu vil jeg gerne vise jer noget rigtig spændende. Fordi lige nu er det rigtig vigtigt, at vi vasker hænder. For der er så mange bakterier. Og bakterierne kan vi jo ikke se. Men nu leger vi, at det her det er bakterier, som kommer ned i vandet. Der er rigtig mange bakterier her. Men vi kan få bakterierne væk ved, at vi bruger sæbe. Så nu tager jeg sæbe på fingeren her. Og prøver at se, hvad der sker. Nu forsvinder bakterierne. De kan simpelthen ikke lide sæbe. Så når I vasker hænder, så husk at bruge sæbe. Så hænderne kan blive rigtig rene. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.